Vi bliver af og til kaldt ud til eksisterende installationer, og der kan vi så se, at det ikke er lavet helt efter reglerne, og derfor hjælper vi så af og til med at få det bragt op, således man får den fuldudnyttelse af sin varmepumpe og sparer den CO2, man gerne skulle. Typisk der har man måske ikke lige fået den dimensioneret rigtigt fra starten, ellers så kan det være noget med noget rørinstallationer, noget der ikke ligesom helt fungerer, eller mange gange så er der også flowet i anlægget, som ikke fungerer helt, som det skal. Og det vil sige, så får folk ikke indfriet deres forventninger, og det er jo ærgerligt, når man har investeret. Når vi laver nye installationer, så sikrer vi, at installationen og kvaliteten er i orden ved at følge et vist program, og det svarer ligesom det, der er lagt frem i dag til den nye varmepumpestandard. Så det er ikke helt det samme, men det er en god måde at have nogle retningslinjer at køre efter, og ligesom få tjekket af, at det bliver lavet korrekt. Og det er også meget vigtigt, når jeg kommer ud, at jeg får et bestik af, hvordan huset er bygget op, og hvad behovet er, så man får fundet ud af, hvad forventninger har kunden, og så man får det lavet korrekt, så man indfrier deres forventninger, og det kører godt.